Tomato, du må gerne stille dig herop. Sara, Zakaria og alle andre. Jeg ved godt, hvad det er. Jeg tæller ned fra 3, så sidder alle på deres plads. 3, 2, 1. Zakaria. Hamza, vil jeg kigge herop? Amen. Og Malik, jeg vil gerne have, at I giver tomato gaven. Så hvis jeg giver det til gaven. Nej. Den her skal du give pænt til Sumae. Ja. Og den her, Amen, den giver du til Sumae, okay? Ja. Værsgo. Tusind mange tak. Godt. Sumae, skal jeg læse højt for dig, hvad der står her på gaven? Godt. I lytter rigtig godt efter. Okay. Kom op. Kære Sumae, vi vil gerne alle sammen i 0. klasse takke dig for at være så god en ven. Vi ønsker dig alt det bedste på din nye skole i Tyrkiet, og vi håber, at du får nogle rigtig gode venner. Du får en tegning sammen med en lille gave med som et lille minde fra os. Kærlig hilsen, 0. klasse. Det var så let. Du må gerne sætte dig ned og pakke den op.